Hej, jeg hedder Martin Ersted, og jeg er partner i bureauet, der hedder Gehør. Ikke er så brilliant som person her. Vi udvikler oplevelsesbaseret kommunikation med utraditionelle medier og fysisk involvering. Og vi tror på, at ekstraordinære oplevelser de skaber en bedre forståelse og opfordrer til engagement. Som en overlægger på vores bureau, der arbejder med begrebet grøn kommunikation. Vi har en grøn afgift, fordi hver enkelt af vores projekter giver vi de enkelte budgetposter en karakter. Flybrændstof arv 1, cykle dejligt 5. Og karaktererne bliver så omregnet til et beløb ud over det samlede budget, og det er et beløb, som går til offset, som kunden selv vælger at betale. Vi har lavet projekter som World Out Games, hvor vi lavede den kulturelle rolle gennem byen, blandt andet visuel identitet, hvor vi fik lov af menighedsrådet at udsmykke domkirken her med græsk-inspirerede råber i regnbuefarver. Så har vi lavet Roskilde Festival, Tour for det skrønne jul i 2009, som var et energi-nul-område, hvor folk mod at cykle og skabe energi til en rapspresse, genereret rapsolie til en rapsoliegenerator, og så kørte 30 meter store pariserhjul. Men det her projekt, som jeg vil gå i dybden med i aften, det foregik på Smukfest i Skanderborg sidste sommer. Det var baseret på et samarbejde med nogle af USA's førende installationskunstnere og en publikumsinvolverende installation, som jeg oplevede på Burning Man Festival i 2005, og som jeg simpelthen ikke har kunne få ud af hovedet. Burning Man, det er en festival, der finder sted hvert år i Nevadas ørken. Det er 45.000 mennesker, der opbygger et samfund, hvor at, der ikke er nogen kommercielle kræfter på spil, og hvor at, blandt andet USA's førende kunstinstallationskunstnere samles. Et stort voksende tivoli, kan man kalde det. Det er en festival, der inspirerer rigtig mange festivaler i verden. Installationen, jeg oplevede der, den hedder Dance Dance Emulation, og det er en videreudvikling af et arcade-videospil, der hedder Dance Dance Revolution. Og en Dance Dance Revolution-maskine, den består af en storskærm, et lydsystem og to danseflader, der er tilkoblet et spilsoftware. Og hvert spil det kan have op til to konkurrerende spillere, en på hvert danseareal. Og hvert danseareal det er så opbygget af en kvadrat på 1x1 meter, som igen er opdelt i 9 sektioner. Og fire sektioner skal man så aktivere med foden. Det er trykfølelse om flader. Og så er der selvfølgelig noget musik, som man vælger som spiller for at komme i gang med spillet. Undervejs navigerer computeren så, hvilke af de her trykflader man skal aktivere med foden. Og så får man selvfølgelig point alt efter hvor præcis og hvor god rytme man har, og hvor tight man simpelthen rammer de her trykflader. Dance Dance Simulation, det er bygget over det samme gameplay, men med nogle radikale ændringer, blandt andet ild, hvilket kræver nogle lidt andre forhold end normalt. Så i samarbejde med Smukfest, så blev der på en sø konstrueret en stor platform, hvorpå at installationen blev afviklet fra. Inden ved bredden, der startede sikkerhedsproceduren ved, at spillerne de blev iført isoleret, anonymiseret, brandhæmmende heldragt med en Forced Air respirator, der sørger for lufttilførsel til spilleren, samt radiokontakt til spillelederen. Og fra bredden, så fulgte spillerne ud til gamingområdet, og det var her, der kom ild ind i billedet. Når spilleren dansede godt, så var der flammekaster, der blev aktiveret bag storskærmen, og det kunne man mærke 20 meter væk, den varme intensitet til det publikum, der stod ude omkring. Men det var, når man dansede godt. Når man dansede dårligt, så blev man straffet. Der var så tre flammekaster, som skød lige direkte mod spilleren, og man blev opspændt af flammer i en 5-8 sekunder ad gangen. At få sådan en amerikansk installation er sådan sagt så igennem de danske myndigheder, og det var lidt af en prøvelse. Første myndighedsinstans blev kontaktet, for sådan ikke helt, hvad det her nok skulle gøre godt for. Og han udtalte, at sådan noget som bungee jump, det synes han altså også var noget pjat. At konvertere sådan en teknologi her til europæiske standarder og få tilladelse til at skyde folk i hovedet, det tog et års forberedelse. 1.304 mailkorrespondancer og inddragelse af Teknologisk Institut, Sikkerhedsstyrelsen, Dansk Brandteknisk Institut, Politi, Arbejdstilsynet, Brandvæsenet
og så videre. Vi vidste fra starten, at det her udstyr det var helt i top og en langt højere kvalitet end de europæiske standarder. Ellers havde vi aldrig forsøgt at få det her projekt op at stå. Flere fra det amerikanske crew de var uddannet til at uddanne de myndigheder fra Danmark, som kom og skulle godkende installationen. Heldigvis så vandt vi over byråkratiet. Det her det er manden fra Teknologisk Institut, der ikke kunne have været med lige at gå ud til. Hvordan gør man så kunst og installationer af den her art grønne? Det er bare svært, fordi at, kunst er ikke i sig selv særlig grønt. Gas er heller ikke særlig grønt. Men udover vores grønne afgift, så var der i det her projekt inkluderet et meget minutiøst CO2-regnskab. Og der havde vi alle elementerne med i projektet. Og i forbindelse med regnskabet, så blev der plantet 2.000 træer i Nordamerika. Så ligesom kunne gøre det lidt godt igen for de her hvad er det, 4.000 gange gasgrill, vi brændte af hver aften. Ideen om sådan en grænseoverskridende oplevelse og en unik mulighed for os som publikum at kunne få en så tæt oplevelse af, det er noget, der fester sig i hukommelsen, og som er et koncept, man kunne bruge i mange sammenhæng og kan være med til at brænde et produkt eller understrege en kombination på mange forskellige områder. Og specielt med Smukfest, de har en vision om at være en legende og eksperimenterende festival, og det bliver understreget i år ved, at bilprojektet det udbygges, og i år der står vi med tre projekter, en workshop og selvfølgelig en helvedes masse myndighedsarbejde og myndigheder fra Danmark. Og det er en vision, som vi med det her netværk gerne vil føre ud til Burning Man Festivalen i 2012. Tusind tak fordi I lyttede. Tak i aften.